dagens dagens vlog bliver meget kort i dag. Det bliver nærmere bare lidt sommer på, hvad jeg lavede. Jeg har brugt noget af dagen på at klippe gårsdagens vlog, fordi jeg kom så sent til hjem og var så smadret, at jeg egentlig bare lavede mig til at sove efter at have kommet hjem og fået noget at spise. Så den er væsentligt mere interessant end den her. Så der vil være et link her til at kunne se gårsdagens vlog i stedet for. Og så har jeg stået op og købt en fødselsgave til min mor og været til fødselsdag hos hende. Og så har jeg ellers taget turen her til Herning, hvor jeg er nu. Der er faldet helt meget sne udenfor. Der er også slet ikke faldet lige så meget i Aarhus. Det kommer også sikkert til Aarhus, må man antage. Og nu vil jeg egentlig gå ind og være sammen med Jane og Lilly, som jeg kan se i et par dage. Det glæder mig rigtig meget til, at jeg savner dem. Og så hopper vi til barnedåb i morgen hos Janes kusine, som fik en datter for cirka 2 måneder før Lille blev født. Det må så være september eller oktober, der fik din søde lille datter, som vi skal til barnedåb i morgen. Så det er sådan cirka det sommer, der er for i dag. Altså, i går var en vildt fantastisk dag. Jeg elsker de der dage, hvor vi laver rigtig meget, hvor vi er hårdt presset, hvor vi bliver sat på prøve i forhold til kreativitet og til alle de her ting. Så ja, i går var en kæmpe succes, og i dag har været sådan lidt en afslapning oven på det. Kæmpe kado til Valdemar, der har siddet og klippet Salling-filmen i løbet af nat, og som faktisk er på opgave i dag. Jeg tror faktisk, måske han er kommet hjem, men har været på opgave igen i dag, og fyret den videre i dag. Han fortjener at få lov til at holde fri i aften, eller i morgen, eller hvornår han nu lige når dertil. Og ellers så vil jeg nok egentlig bare lukke for nu her.